man vil blive til noget, så skal man uddanne sig. Således også for Akim Falk fra Bornholm. Han har været på Skagen Skipperskole for at blive fiskeskipper af første grad. Men hvad skal han egentlig bruge uddannelsen til? Planen er, at jeg skal læse videre nu her, og så tage fiskeskipper af første grad. Ligesom for, nu er jeg i gang, og så, så tænker jeg, så kan vi lige så godt læse videre. Har du brugt den indtil videre, så? Altså, jeg har fisket indtil nu, men fisket sammen med min far. Ja. Men jeg har ikke brugt en skipperuddannelse endnu. Nej. Hvad er det for et fartøj, du fisker med? Det er R41 Polarbjørn fra Bornholm af. Er det drømmen at blive skipper selv, så, eller og endda også få papirerne på, man ejer fartøjet? Eller? Det er lidt usikkert. Hvordan det er. Udsigterne på Bornholm, de er jo ikke så super lige nu, men det kunne i hvert fald være fedt at skulle sejle. Så må vi se, om man bliver ejer eller ikke. Men Polarbjørn, det er også, så vidt jeg husker, sådan et lidt ældre fartøj. Jo. Velholdt, men ældre fartøj. Bestemt. Er det der fremtiden ligger? Det er kun, altså, de sidste par år, der har vi egentlig fisket okay, men det har jo så også været, at vi har været i Kattegat og lidt i Skagerrak, og det er der, vi har tjent pengene. Jeg ved ikke, om det bliver den, eller om det bliver noget andet. Ja. Men selvom man siger, at Bornholm, det er, der er ikke meget fiskeri tilbage, og det går tilbage, så er der alligevel unge mennesker, der tør tro på det. Hvorfor? der er noget spændende ved det at fiske. Altså, det tager ud og skal prøve at jagte fisken og se, om man kan få noget. Og spændende at følge med i priserne. Altså, hvad får man for fisken, når man har været ude og sådan noget. Noget mere, det er motivation på lidt andet niveau, end hvis man bare har et almindeligt 8-4 job. Men jeg går ud fra, at du har blå bevis. Er det ikke nok til at være fisker? Måske. Men hvis nu man skulle få en hyre på et større skib, så er det godt at kunne være styrmand eller bedstemand. Eller, ja. Nogle af de råd, du har fået med, hvad er de bedste råd, du har fået med herfra? Det ved jeg ikke, men man er da blevet klog på en masse ting. Fået mere styr på alle de faglige og boglige ting. Og ikke bare ud og hvordan man renser en fisk.